Hallo igen, alle sammen. Ja, det er så min 6. dag i Thailand, tror jeg. Og jeg har så besluttet mig for at lave endnu en film nu. Det er jeg sådan set også kunne gøre alle de andre dage, men det har ligesom været så meget, og så synes jeg rigtig, den virkede så god. Så den her gang her, der har jeg gjort det sådan lidt mere specielt. I kan nok godt se, der er noget snask og sådan noget bag ved mig. Det hedder natur, alle sammen. Så jeg vil lige prøve at vise, hvor jeg var henne i verden. Jeg har sådan kørt, tror jeg, 10-15 minutter for at komme herop. Så jeg vil lige tage og give en lille rundtur i, hvor det er henne. Det er så Phuket Town. I kan se dernede, helt nede for enden, nede ved det store bjerg. Det er mega Phuket. Og så er der en masse andre små villaer nede bag de små bjerge. Og så, hvis I kigger helt op ved toppen, nu ved jeg godt nok, at der er for meget sol, eller hvad der er til det, men der så er sådan en kæmpe Buddha deroppe. Han er også topper og filmer på et tidspunkt. Men ja, det er sådan, det skulle være lidt særligt her, nummer 2 video, synes jeg. Og ellers kan man sådan set bare til at snakke om det, og sådan hele tiden at snakke om, hvordan det er at være i Thailand, og hvad der er sket. Forresten, det der med min fod, det er nok nogle af jer, der kommer til at læse, eller nok nogle af jer, der allerede har hørt. Min fod er helt fin nu. Der er ikke så meget at se. Jeg kan prøve at vise den, hvis det er. Den ser helt normal ud. Den er stadig lige en centimeter større, end den anden er. Men ellers er det rent faktisk helt okay, synes jeg. Tag i betragtning af, at jeg har haft 4 dage til at få den på plads igen. Det er sådan, I ved, foden, hvis den peger den her vej normalt, så da han fik drejet den, så drejede han den så den der vej i stedet for, så den var sådan 90 grader på modsatte vej. Og der var sådan set ikke rigtig noget, I ved, det var sgu ikke fordi han var, god eller noget, jeg tror bare han gjorde det, fordi han gik i panik. Og så fik han vist bare trukket den af, det gik sådan rigtig hurtigt med at få den på igen og sådan noget, så jeg tror ikke der skete så meget, og jeg har taget noget is og sådan noget på. Så ellers så er det sådan set gået fint nok, synes jeg. Ja, hvad fanden kan man ellers tale om? Så har jeg købt mit shed. Så langt så har jeg været i Thailand. Så har jeg købt mig nogle skræddersyede jakkesæt inde ude ved Koha, tror jeg det hedder. Ude ved Johnny Armani. Ikke Giorgio Armani, men Johnny Armani. Og der kommer også til at smække nogle priser op på et tidspunkt. Og så tror jeg også, jeg kommer til at tale en masse om inde på min blog, det her med priser ved mad. Fordi så på sådan, hvis man køber mad det samme sted hver eneste dag, for eksempel nede ved den klub, jeg træner i Tiger Muay Thai, der koster det for en uges mad, så koster det cirka 360 kroner. Og det er så med drikkelse, ikke? Og det synes jeg personligt er dyrt at betale, når man er i Thailand. For hvis jeg tager ud til en anden fattig bondefamilie, så kan jeg jo nærmest presse dem helt ned på at give mig mad til nærmest 200 kroner om ugen, hvis det endelig er, ikke? Men det er selvfølgelig også restaurantsmad, jeg får her, ikke? Og jeg bestiller club sandwich, og jeg bestiller selvfølgelig thailandsk mad. Det ved I jo alle sammen godt. Men jeg må nok lige indrømme, der er sgu nok allerede røget en burger, lige her, da min fod rød af, og så ryger der nok lige sådan en club sandwich hver eneste dag og sådan noget. Altså, I vil ikke tro det, mand. De lægger spejlæg og en helt kyllingefilet i sådan en skide stykke brød der. Det er helt fantastisk. Ja, og rent faktisk det er meget sjovt. Jeg vil også tage med herud, så I kunne se, at der er nogle elefanter, som går rundt hernede og arbejder. Der er sådan nogle arbejdselefanter. Nu ved jeg ikke, om I kan se den, men helt dernede ved, der kan I se sådan en kæmpe skrum med dyr rundt med 3 mennesker ovenpå. Det er sådan, det er en arbejdselefant. Jeg ved også, det virker sådan lidt cruel, men det er meget sejt. Så bruger de dem ligesom en traktor, I ved, sådan traktor point 1-agtig. Den allerførste, de havde. Ja. Ja, hvad kan man ellers sige, hvad der er sket siden sidst? Ja, jeg har været ude sådan og se det, jeg skulle til at sige det danske land. Jeg har været ude og se det thailandske land. Jeg har været hvad fanden hedder det, mand? Det hedder altså noget vildt sjovt hernede. Det er sådan, jeg skal lige prøve at lyde rigtig indfødt og sådan noget på videoen, men jeg kan sgu ikke huske det. Det hedder pas. Jeg skriver et navn senere. Men der er en hel masse aftenliv og noget fest og sådan noget derinde om aftenen, og en masse mennesker, som danser på nogle pæle og prøver at se seje ud og sådan noget. Men altså, det er turistland, altså du ved,
største del af menneskerne, der er hernede, de er turister, uanset hvad, og uanset hvordan du prøver at komme væk fra det, så er det turister. Og du finder tit de her mænd på en 60 år, som godt ved, at dagene, de er sgu ved at være et talt, hvis man skal have sig en kone på de 40 derhjemme i hvert fald, fordi så skal man forny sig, og så skal man rent faktisk prøve at bruge alt med liv og sjæl i noget af det, man gør, ikke? Og det gør der ikke ingen af de her mennesker her, der gør. Så der finder tit de her mænd med kæmpe mustacher, som går rundt og sætter på dem, mens de er til fester. Der står de sammen med en eller anden thailandsk pige på 22 eller noget andet, og ja, så står jeg og danser med en og sådan noget. Det ser så ulækkert ud. Det er et ulækkert turistland, det her, synes jeg. Men ellers, der er så mange andre smukke ting ved det, ikke? Men altså, hvis man tager ned for at være i byen, ikke? Så man skal være vant til den hårde del af det, synes jeg. Det er sådan meget, der står der de her 40 mennesker nede, der står der sådan 30 varer eller sådan noget i træk, mand, hvor der bare står mennesker på pæle og danser, altså en hel aften. Og så her forleden dag, så skulle vi så køre hjem med en eller jeg skal ikke fordi jeg tog hjem før de andre, ikke? Jeg tog hjem ved cirka en 3-tiden, så jeg skulle hjem med den her scooterkører her. Og i starten så gik jeg rundt sådan lidt, ja, jeg ved, at man kommer hjem for 500 baht, og så er folk sådan lidt, ja, så må du finde en anden. Og så efter at gå rundt i lang tid, så fik jeg presset en eller anden fedtsylt af en eller anden gut ned på, jeg tror jeg sagde, hvis du siger, du er matar, eller sådan noget, så betyder det, at du gerne vil have et discount, ikke? At du gerne vil have det billigere. Så jeg gik rundt og blev ved med at sige det der til ham der, den skider, og så til sidst sagde han, ja, okay, 350 baht, ikke? Og så sagde jeg, ja, som om jeg kan få det for 300 et andet sted. Det kunne jeg ikke. Jeg kunne få det for 400 et andet sted, så jeg tog det for 400 et andet sted, for jeg ikke kunne finde ham igen. Men så da jeg kørte hjem, så stopper han lige på halvvejen, og og jeg havde en mistanke om, at han var fuld, ikke? Men det var jeg også selv, så det tænkte man ikke over. Men jeg spurgte ham, og han sagde, nej, det var han ikke. Men han var så noget andet. Da han så havde kørt mig til NF-stationen, Tiger Muay Thai, ligger jeg tror det ligger 20 km derfra eller sådan noget. Da han kørte mig dertil, så står han lige af, og så spørger han mig, om jeg vil købe noget kokain. Og så er jeg sådan lidt, hvis man ikke skulle starte på sådan noget, så skulle man sgu nok starte på det, når man var derhjemme eller alt andet, ikke? Altså, vi ved, fuldstændig blæst i hovedet. Og jeg står, og jeg overvejer at spørge ham, hvad fanden sådan noget koster, ikke? I ved, bare sådan for at finde ud af, hvorfor. Men jeg siger, okay, jamen, det gør ikke noget. We have some. Og så sætter han sig bare ned på fronten af sådan en bil, og så liner han bare sådan en bane op, og så sniffer han den bare fuldstændig grotesk, mand. Og så kører han bare væk igen. Bye, betaler han de 400 baht, og så kører han. Og så har han vel holdt sig vågen den nat.